tusind tak, for, fordi vi må komme her. Og jeg tror, sådan fra starten af skal vi sådan gøre det klart, at vi er på rejse i det med at være familie. Og vi gør også en masse erfaringer. Vi er ikke eksperter på det at være familie. Men vi skal alligevel sådan bruge, hvad er det, sådan cirka halvanden time nu sammen, hvor vi skal fokusere på det og styrke det åndelige fundament, det åndelige liv i vores familiefællesskaber. Og det er altså ikke noget med det der med lige at huske at få bedt for aftensmaden og lige at have styr på godnatbøn og sådan noget. Vi vil gerne køre det endnu længere end det og simpelthen sige, jamen hvad er det for nogle tanker, hvad er det for et Guds hjem, som vi som familie skal have? Hvad er det for, man kan også sige, hvad er det Gud har skabt os til at udfylde for en plads som familie? Ligesom vi ofte bruger betegnelsen, når vi taler om os selv, jamen jeg er en brik i Guds store puslespil. Og så skal vi også se vores familie som en unik brik, et eksempel på Guds skaberværk. Det er ham, der har udtænkt familie. Det er hans idé. Og han har også en idé med os som familie. Vi er ikke bare tilfældige mennesker, der er sat sammen, men vi er hans skaberværk sat sammen. Og vi tænker, at vi er alle sammen forskellige. Vi er unikke individer, som så er sat sammen i en familie. Og det gør jo så også, at de her familier er helt unikke og forskellige fra hinanden. Der er ikke nogen familie herinde, så man kan sige, at vi har sådan lidt de samme sådan placeringer i samfundet, måske status og så videre, så er vi jo forskellige og kommer med forskellige historier, har forskellige baggrund, fordi vi jo vokset op med de forældre, vi er vokset op med, og har gjort os de forskellige erfaringer. Så alle familier er forskellige. Derfor så er der heller ikke sådan et andet gyldent princip, der kommer op her, som man sådan kan sige, gør sådan her, og så lykkes I med det at være en åndelig familie. Det kan være vidt forskelligt fra familie til familie, hvad der virker, og hvad der er rigtigt at gøre. Men vi tror alligevel på, at vi kommer til at pege på nogle principper, som man kan sige, jamen det her, det er noget, vi skal være opmærksom på, og det kan være med til at hjælpe os med at få nogle gode vaner, en god livsstil omkring det her med at få skabt åndeligt fundament og åndeligt liv. Vi kommer til at køre det sådan, at vi siger en masse forskellige ting nu her, som forhåbentlig er med til at sætte nogle tanker i gang, med til at spore jer ind, og vi kommer til at dele vores erfaringer, og så kommer vi også til at have sådan lidt en mini-proces-tid, fordi jeg synes, at det er vigtigt, at man sådan får det sådan lidt ind under huden, når man sidder til sådan noget her. Så det er ikke bare sådan en masse ord, der bliver smidt ud, men at vi også får lov til lige at smage på det og få det fordøjet, og få det igennem vores egen system og vores egen familie. Så derfor så vil vi lave sådan en lille session også, når vi har snakket i tid, hvor I skal sidde enten helt alene, hvis det er det, I har brug for, eller sammen med jeres partner, eller hvis I ikke er, jeg kender jo ikke alle, det kan også være, at nogen sidder herinde som ung og bare single, og som er sådan en, der virkelig gerne vil forberede sig rigtig godt til at blive familie, så kan man sidde selv, eller man kan finde sammen med en, man har tillid til, og så også køre den her session. Så der er ikke nogen, der sådan skal føle, at man ikke kan være med i den del. Men den del kommer vi så til senere. Yes. Godt. Nu vil Heidi lige fortælle lidt omkring, hvem vi er, hvorfor vi synes, det her er spændende. Ja. Det er varmt at sidde her. Jamen, nogle af jer kender mig, og nogle af jer kender Jimmy. Nogle af jer kender os begge to. Men heldigvis, når man kommer op forbi her, så er der rigtig mange nye ansigter. Så det viser jo en kirke, der vokser. Det er fedt. Og en masse børn, så er der også en masse fornyelse der, kan man se. Men Jimmy og mig, vi er... Jimmy han er egentlig fra Brande, men har boet i Aalborg i rigtig mange år. Og jeg er... min hjemmenighed, det er Elim. Elim hed den. Ja, Citykirken. Så det er fantastisk at være her. Vi er privilegerede over at få lov at være her i dag. Og at få lov at dele vores hjerte. Vi har fire børn, som der blev sagt, og de er 15, 13, 10 og, nej faktisk 11 nu, og 7. Så det er sådan lidt, vi har børn i mange forskellige aldre, og vi er ikke folk, der
har styr på livet og kommer med alle svarene. Så det må I endelig ikke tro, men vi er nogen, som er på vandring ligesom alle jer, og er i gang med livet, og får os en masse erfaringer, både de gode og de dårlige. Begynder at have erfaringer med børn i teenagealderen. Og jeg ved, der er mange forskellige familier her, der er rigtig mange, der måske har helt små børn, og nogen, der sidder med teenager, og nogen, som har større børn, eller babyer. Men jeg tænker, de her ting, som vi vil snakke om i dag, det kan være til alle. Man skal bare plukke det ud, som I kan bruge. Og så er der noget, I kan tage til jer og tænke om. Det kan være, vi får brug for det en gang, når vi får teenagebørn. Fordi jeg siger, at det er forskellige udfordringer, man står med. Og det er forskellige problematikker. Og det jeg synes, det var meget nemt med én. Og jeg tænkte, der havde jeg en masse bekymringer, da mine børn var små. Men bekymringerne, de bliver større, når man får teenager. Hvad glemte jeg? Min mobil. Jeg vil lige 2 sekunder. Jeg arbejder her. Jeg arbejder deltid. Jeg har sådan lidt en dårlig ryg, men jeg er billedkunstlærer, og så er jeg pilateslærer, og så er jeg egentlig sådan en, der gruppelærer. En, der elsker mennesker og brænder for at coache andre folk. Men der, hvor mit hjerte mest er, det er faktisk familie og familier. Om man er en enlig mor, eller om man er et par, der har børn sammen, så synes jeg bare, at det giver så meget mening at snakke om familien. Fordi jeg synes, familien i Danmark er der, hvor der er rigtig meget kamp på, og hvor der er rigtig mange issues og problemer. Det er ikke bare lige altid nemt at være familie i det samfund, vi lever i. Og vi tog ud og rejse for 2 år siden, hev stikket lidt ud af kalenderen, og så tog vi ud og rejse et halvt år. Og det er ikke bare lige et eller andet, jeg skriver op. Det skal I gøre, fordi det giver god mening. Det var noget, vi fik mulighed for, og det gjorde vi, og det gav os rigtig meget godt. Men det gav os mest, det var faktisk den her vision for at gøre noget for familier i Danmark, hvor vi bor. Fordi at der er så meget kamp på. Jeg har skrevet nogle ting ned, som jeg lige vil læse op. Og det er, vi er et par, der elsker konceptet familie. Og vi synes at se og mærke, at det på mange måder er svært at bevare nærhed og intimitet i vores familier i Danmark. De fleste familier er presset på tid- og fritidsaktiviteter. Dem skal man helst ikke skære ned på. Tiden i hjemmet bliver til afslapning med hver sin iPad, sin computer, sin Netflix-serie. Mange forældre og børn går rundt med en følelse af mangel på tid sammen med dem, de elsker allerhøjst. De føler, at de vokser mere og mere fra hinanden, hvor de egentlig har lysten til at være mere og mere nær og nærværende. Hvad gør man? Vi er en familie, som kan mærke, at livet går hurtigt, til tider lidt for hurtigt. Og da vi ikke kan spole tiden tilbage, så bliver vi igen og igen nødt til at hive i bremsen og stoppe op, se hinanden i øjnene. Spørge, om vi lever det liv, vi ønsker at leve. Har vi den familie, vi ønsker at have? Udlever vi de prioriteter, som vi har sat for vores liv? Og så det er noget, som vi generelt er begyndt at fokusere på i vores lille familie, fordi jeg synes, tiden den flyver, og det ved jeg ikke, kan I ikke genkende til det? Specielt når man får børn, der når en vis alder, eller man får søskende, eller man får et barn i skolealderen. Og så synes jeg, det har været sådan lidt, nogle gange, så, når vi får et barn, og så får man et barn til, og man stopper ikke egentlig op og tænker, hvad vil vi som familie? Hvilket liv vil vi leve? Sker det bare sådan lidt naturligt det hele, eller vil vi stoppe op nogle gange og sige, hvad vil vi lægge ned i vores familie? Hvordan vil vi leve? Hvordan, en ting er det menneskelige liv, vi har. En anden ting er rent af kød og blod, ikke? Men vi har også hele den åndelige side. Sker det bare naturligt? Vi kommer jo i kirke om søndagen. Eller er det noget, som vi også skal træne? Er det noget, vi også skal bruge tid på? Men det her det er simpelthen bare lige for at sige, at vi har fået en vision omkring familier i Danmark. Og er i gang med at arbejde på vores egen familie, fordi der er altid udfordringer at tage fat på. Yes. Godt. Nu skal vi sådan til i gang med sådan lidt mere det, vi er her for. Ikke for at nedgøre det, du lige har sagt. Det lyder lidt forkert.
Nej, hvad hedder det? Jeg tænker, når man taler om, om relationer og det at være sammen med mennesker, så kan man vælge gå to veje. Man kan vælge at have sådan en, et overfladisk forhold, hvor man sådan, ja, man bliver måske meget, altså man har samme sådan interesse, man har samme projekter, man kører tingene, og tingene de hænger sammen. Eller man kan vælge at gå i dybden og og vælge at vil give sig selv hen for den her relation. Det gælder både venner, men det gælder jo så også i særdeleshed familier. Og så også som par. Og når vi taler om det her med en åndelig relation og et åndeligt fællesskab, så snakker vi om, at det åndelige, det er jo ekstremt intimt. Det er ekstremt sårbart. Det er ekstremt personligt. Så hvad er ens udgangspunkt for at så starte op med det her og sige, jamen okay, vi vil simpelthen gerne have et åndeligt fundament og et åndeligt liv sammen som familie. Hvad er vores udgangspunkt? Hvor er vi i dag? Hvilken type relation har vi som familie i dag? Jeg har ikke rigtig kunne finde et bedre ord end det her engelske ord, end at vi må vælge, om vi vil være connected til hinanden. Og vælge at være forbundet. Og det er et valg. Jeg tager lige den her bad over. Så vi skal lige have noget at kigge på en gang imellem os, fordi så lytter man sådan lidt mere. Så det må være sådan et nøgleord, vi lige taler om nu her. Og det at vælge at være connected med hinanden som, og der tænker jeg i særdeleshed, at det må starte som ægtepar. Fordi hvordan kan man have en connected familie, hvis at mor og far ikke er connected? Så bliver det jo overfladisk. Altså udgangspunktet må være, at vi som forældre vælger, at vi vil prioritere, at vi vil, når man vælger connection til, så er det noget med at sige, hvad er mine prioriteringer i forhold til tid, interesser, investering i det her, og også, jamen, hvad vil jeg give af mig selv ind i det her? Og når vi taler om os selv som person, og hvad er det, vi giver, så er det sådan tit, at vi står i en konflikt egentlig med os selv, fordi at jeg tænker i hvert fald, når man går ind i et forhold, så er det et udtryk for, jamen, jeg vil gerne elskes, og jeg vil gerne være elsket af et andet menneske. Jeg vil gerne accepteres af et andet menneske, og jeg vil gerne give mig hen til også at acceptere en anden person. Og det starter ud med den her store forelskelse, hvor alt bare er fantastisk, og man vælger hinanden til. Og så med tiden, så begynder man jo sådan at kunne mærke, jamen der er nogle ting, som jeg har med mig, som er en del af mig, som jeg tager med ind i den her relation. Og så kan der lige pludselig opstå den her konflikt imellem frygt og kærlighed. Fordi da jeg sådan sagde ja til Heidi, så havde vi jo brugt ekstremt lang tid sammen inden. Og vi investerede i hinanden ved at sige, okay, jeg tør at blotte mig selv. Jeg tør at være ærlig omkring, hvem jeg er. Jeg ville jo gerne have, at hun et eller andet sted skulle synes, at jeg bare var jordens mest fantastiske mand overhovedet. Men hvis jeg skulle sådan gå rundt og bilde hende det ind hele tiden, at jeg var helt fantastisk og enestående og uden fejl, så vil jeg leve, så vil jeg bygge mit forhold på en løgn. Og hvis at jeg forsøger at skabe det billede, så vil jeg hele tiden have den her, hvor jeg er bange for, at hun skal finde ud af, at jeg er ikke sådan en, som hun måske har fået, øh,
har fået et billede af. Så det der med at turde vise, at jeg har ekstremt meget forkert i mit liv. Jeg har mange fejl og mangler i mit liv. Det er jo et udgangspunkt, man må vælge at sige, jeg har tillid til, og jeg tror på, at kærligheden kan bære, ved at jeg også går ind og er ærlig og sårbar. Og jeg tør at connecte mig på det her forhold. Men vi har jo hele tiden den her sådan, et forsøg på sådan at beskytte os selv fra at svigte den anden, som man har fået kærlighed fra. Så derfor så er det et valg om at sige, jeg vælger at gå ind til det her med min bevidsthed omkring, at det her det kan koste, at jeg ikke er det her glansbillede. Så det er et spørgsmål om at ture og vælge connection til, og også på den måde, ja, give slip på kontrol. Give slip på, at jeg kan kontrollere, hvad de andre skal synes om mig, hvad min familie skal synes om mig, men at sige, jeg vælger simpelthen at være sårbar. Jeg vælger connection. Yes. Jeg er som sagt arbejdet en del med teenager, og været super glad for det, fordi så får jeg noget erfaring, inden jeg selv fik teenager. Og det er rigtig fedt. En ting, der sådan har undret mig lidt, fordi når man arbejder med teenager, så får du ofte sådan nogle naturlige snakke, og kommer ind på at høre om, hvad har de oplevet, hvordan har de vokset op, hvordan har de fået en opdragelse, som måske skiller sig ud fra min opdragelse, eller den måde, jeg opdrager mine børn på. Og det har været guld værd, men det har også været chokerende nogle gange, fordi jeg har fundet ud af, ved at lave nogle, sådan nogle spørgeskemaer og sådan nogle tests omkring åndelighed, for eksempel, i hjemmet. Hvad er åndelighed? For mig så tænker jeg sådan, okay, hvor mange har prøvet at bede sammen i hjemmet? Hvor mange har prøvet at bede med deres forældre? Hvor mange har prøvet at opleve, at man læser Bibelen sammen, at man taler om det åndelige. Jeg er den baggrund, og der er vi selvfølgelig forskellige, jeg er den baggrund, at i min familie, der har det været meget naturligt at tale om Gud. Det har været meget naturligt at bede sammen. Det har været meget naturligt at have det åndelige på dagsordenen. Hvis der var problemer, så henvendte vi os til Gud, og så kunne vi snakke om tingene. Men det er ikke en selvfølge. Sådan er jeg vokset op. Jimmy er vokset op modsat, og det var også et åndeligt hjem, og også en familie, som kom i kirken, men ikke en familie måske, hvor man satte ord på, hvad man oplevede, eller vil godt bede en bøn ved aftensmaden, men måske ikke gik videre med det og sagde, ej, vi har en økonomisk krise, eller vi mangler det her. Skal vi ikke lige sætte os sammen og bede til Gud? Så der er vi forskellige, og det er jeg også klar over, at alle, der sidder her, kommer med en forskellig baggrund, en forskellig opvækst, og det tager vi med os ind i det liv, hvor vi er som forældre med vores børn. Jeg har oplevet, at der er en enorm blufærdighed, når det gælder det åndelige i Danmark. Vil I give mig ret i det? Jeg synes sådan, det seksuelle, og som førhen var tabubelagt, det begynder at være meget mere sådan, det er egentlig ikke noget, man er blufærdig omkring. Måske lidt. Der skiller jeg mig ud, fordi jeg er fra en familie, hvor man måske, det var lidt mere pinligt. Altså, der er lidt mere blufærdighed omkring det seksuelle eller nøgenhed. Der er vi også forskellige som mennesker, hvordan vi vokser op. Og det var noget, jeg sådan tænkte, det skal jeg også snakke med mine børn om, og det skal være naturligt. Og det valgte jeg bevidst. Sådan vil jeg have det, og jeg vil kunne tale med mine teenager om det seksuelle. Og så finder jeg ud af mere og mere, at i Danmark, synes jeg faktisk, der er en tendens til, at det er mere accepteret, og det er nemmere end at tale om det åndelige, fordi det er tabubelagt. Er det ikke rigtigt? Jeg har lavet sådan et spørgeskema på ME med en masse teenager, og ud fra det, så finder jeg ud af, at 2 personer ud af 20 elever har prøvet at bede sammen med deres forældre, ud over bordbøn. Sådan generelt 2 ud af 20. Og det er sådan, det ved jeg ikke, at det er ikke for at være sådan provokerende, eller
Det er bare sådan tankevækkende, synes jeg. Det er kristne familie. Er det meget svært? Det er det åbenbart at bede eller at henvende sig til Gud sammen som familie. Og det tænker jeg, at det er et behov, som vi har brug for at få måske påtalt eller sat lys på i vores kirker og i vores samfund. Fordi jeg tænker, at det er der, vi egentlig lægger vores vægt. Jeg tror, hvis jeg spørger her, at størstedelen af, jeg vil sige, vi elsker Jesus, og vi har lyst til, at vores familier skal elske Jesus. Der står i Bibelen, mig og mit hus vil tjene Herren. Og der tænker jeg, for mig der betyder det, mig og min mand og vores børn, vi vil gerne leve med Gud, vi vil gerne tjene ham, vi vil gerne gøre en forskel i vores samfund. Og det tror jeg faktisk rigtig mange kristne familier ønsker. Og så oplever vi at leve i det her samfund. Jeg læste sådan en artikel omkring, at i 60'erne og 70'erne, der var det meget, hvis man sådan lavede sådan en rundspørgning i Danmark, så er det meget sådan typisk, at første prioritet for folk, det var faktisk arbejde. Det var at få en karriere. Det var kvindefrigørelse. Der var rigtig mange ting. Hvis du spørger i Danmark i dag, så er 90% af alle kvinder og 80% af alle mænd siger, at første prioritet, det er familie. Og det synes jeg er interessant, fordi det er første prioriteten. Og alligevel så ser vi, at skilsmisser, det er jo et kæmpe højt niveau nu, hvor folk bliver skilt, og hvor familier bliver presset i den grad, fordi at vi lever i et samfund, hvor vi er presset med to udarbejdende mennesker, voksne, og der er institutioner, og der er fritidsaktiviteter. Men når jeg ser på den undersøgelse, jeg læste med de 80-90%, så viser det sig, at tilbage i tiden, der var man arbejdede lige så meget, en arbejdsuge var lige så lang, folk havde lige så mange fritidsaktiviteter. Der hvor forskellen er, det er, de voksne også har fritidsaktiviteter i dag, og at der er kommet internet, iPads, computere, iPhones, alt det her, hvilket er en velsignelse og en fantastisk ting. Jeg tror ikke, vi kunne leve uden, kunne vi det? Det må jeg godt nok indrømme, det vil jeg have svært ved. Men tankevækkende, at de ting, som er gode, de hiver os lidt væk fra det, vi egentlig ønsker, og det er nærhed og intimitet med dem, vi elsker mest. Jeg ved ikke med jer, men jeg oplever, nu var vi på den her rejse, og der boede vi uden internet i 2-3 måneder, til vildt stor frustration for vores teenagepiger. Og alligevel så blev det til, at det var en kæmpe velsignelse for os, for vi havde så meget tid til alt muligt andet. Til dybe snakke og til motion og til alt muligt. Og jeg tænker sådan, det holder vi fast ved, når vi kommer til Danmark. Det var, ambitionerne var der, målene var der, vi kommer hjem. Og lige så stille, så vi bare mærke, at hverdagen den hiver i os. Aktiviteter, der er fodbold, der er badminton, der er tennis, der er klaver, der er... Og det, tro mig, hvis I har 2 børn, det er, I skal stoppe, hvis I ikke vil have et mere travlt liv. Der bliver ved med at være ting. Man bliver sådan lidt, man vil også gerne have ens børn, de bliver fagligt stærke, man vil også gerne socialt stærke, man vil også gerne have, man kommer i kirken, og man har teenageaktiviteter. Der er rigtig mange ting, man kan gå til, som er gode, men der er også rigtig meget, som gør, at når vi endelig er hjemme, så vil man bare gerne slappe af. Og hvordan slapper man ofte rigtig godt af? Det bliver, at folk går ind bag lukkede døre, ofte når du har en teenager, og børn får en iPad, så er der ro til, mor kan lave mad. Helt ned i 0-2 års alderen begynder de at kunne lære, hvordan man trykker på de her forskellige gadgets og alt muligt. Og jeg siger ikke, det er forkert, og jeg siger ikke, at jeg ikke selv er ramt af det her. Jeg siger bare, der er en tendens til, at vi bliver drevet væk fra det, vi egentlig ønsker som familie, og det er nærhed. Det er den ene ting, og så den anden ting, så ønsker vi, at det skal være naturligt med Gud i vores liv. Jeg ønsker, at det skal være naturligt for mine børn, at vi kan tale om Gud, at vi kan bede sammen. Jeg ønsker, at det skal være det mest naturlige i verden, at vi snakker sammen om tvivl og tro. Det er et ønske, men det sker ikke af sig selv. Det kommer ikke til at ske af sig selv, fordi man har... Jeg kan mærke selv, jeg har haft enormt svært ved at tale med mine børn om mirakler og sådan noget, fordi jeg har haft en sådan brudt tro på et tidspunkt omkring, fedt at sidde og bede for min søn om, at hans ryg... smerter må gå væk, fordi Gud har ikke grebet ind, når jeg bad for min mor, som døde af kræft. Kan I følge det? Der er nogle ting, hvor man kommer til et punkt, hvor man siger, jeg vælger at give det her videre, fordi jeg ønsker, at mine børn skal have det her naturligt
og tage videre til deres familier. Tilbage til det her med åndelig blufærdighed. Jeg fandt ud af igennem den her undersøgelse, som jeg lavede med teenager, at rigtig mange børn har oplevet, at man taler om Gud, og at man læser bibelhistorier, og man beder en godnatbøn, som man kalder det, indtil, altså i barndomsårene, indtil de bliver omkring 10 år. Når de bliver omkring 10 år, 10-12 år, så slipper næsten alle forældre børnene. Og det synes jeg er tankevækkende, fordi i mit hoved så tænker jeg, den alder, det er der det hele, det virkelig sætter sig fast. Det er der de store spørgsmål kommer. Det er der, hvor man begynder at få en selvforståelse af, hvordan vil jeg leve? Hvad for et værdigrundlag vil jeg bygge på? Og så er det lige der, man slipper og tænker, nu kan de læse selv, nu kan de putte sig selv, nu er de store nok. Så sender man dem ligesom i gang med, at nu er de så selvstændige, ah, det er dejligt. Så slipper jeg lidt som voksen. Kan I følge, hvad jeg mener? Det er ikke sikkert, at I har børn i den alder endnu. Men den kommer meget før, I tror det. Og lige der, så tænker jeg, at vi som forældre, det er noget, i hvert fald vi os selv tænker, vi skal bare huske at holde fast i dem. Det er okay at holde fast. Det er okay at have noget kontrol over sine børn, når de kommer op i en anden alder, når de bliver teenager. Det er okay. Jeg vil også sige, jo mere man, mens sine børn er små, italesætter sin egen tro, italesætter det, som man selv oplever i kirken, til en gudstjeneste. Hvis du læser i Bibelen, at du italesætter det, eller at dine børn ser det, det er okay. Det er faktisk rigtig, rigtig godt, fordi det er lige der, at man går ind og ser noget og husker det. Jeg synes ikke, man skal stræbe efter perfektion, for vi bliver aldrig perfekte. Jeg synes ikke, man skal stræbe efter at være de perfekte åndelige forældre, der hele tiden sidder med en bibel og en kaffekop om morgenen. Fordi hvis det ikke er ægte, så er det påtaget, og børn gennemskuer alt. Men jeg tænker, hvis jeg ser tilbage på mit liv, det der har været ægte, det er, at min mor har faktisk altid haft en bibel slået op, når jeg vågnede om morgenen, og en kaffekop i hånden. Og for mig, så tænker jeg, ergo, kaffe er godt, og bibel er godt. Det sætter et eller andet. Vi sætter nogle spor for vores børn, som de efterfølger. Og jeg ved, jeg kan være ramt rigtig mange gange, og jeg tænker, jeg sætter også rigtig mange dårlige spor. Sætter rigtig mange ting, som, gid jeg dog kunne have gjort det om, eller, ja, fordi man bliver træt, og man bliver presset og stresset som forældre. Og når det første er aften, og man egentlig burde sidde på sengekanten og tage de dybe snakke med sine børn i alle aldrene, så er man ofte bare træt og har lyst til at gå ind og se en Netflix-serie. Kan I følge det? Ja? Der er nogen, der spørger mig nogle gange, jamen, mine børn, de er alle sammen teenager. Så er det for sent egentlig at lave om, fordi hjemme ved os, der vi altid synes, det var enormt unaturligt at begynde at tage den åndelige snak, fordi det har aldrig været naturligt. Og der tænker jeg, jeg kan sagtens forstå det, men jeg tror aldrig, det er for sent. Jeg tror, hvis man spiller med ægthed som sin hovedregel over livet, jeg vil være ægte, og jeg tror faktisk, børn, de kan, teenager for eksempel, de kan tage det og bruge til noget. De kan sige, hvis du sådan siger, jeg har faktisk lyst til at lære Gud bedre at kende, det kan godt være, at jeg ikke har alle svarene. Vi er rigtig mange forældre, der ikke har alle svarene. Også når det gælder det åndelige. Og det er også rigtig mange forældre, der har en masse skuffelser. Og så tænker man, det kan jeg ikke give videre. Jeg har ikke noget selv at give. Derfor så lader jeg mine børn komme i kirken, så kan de få det fra lederne. Og jeg kan godt forstå det, men jeg tænker også nogle gange, så misser jeg de fedeste oplevelser. Jeg misser at få et barn, der kommer og siger, mor, jeg er blevet døbt med Helligånden. Er det ikke fantastisk? Det vil jeg vildt gerne dele med mine børn. Så kan det være, at du sidder og tænker, jeg er ikke engang selv døbt med Helligånden. Jeg aner ikke, hvad jeg skal snakke med mine børn om. Kan de ikke gå ind til Dan og snakke? Så kan han give svarene. Jeg tror bare, det er okay at sige, vi er på en åndelig rejse sammen. Jeg har selv en masse tvivl. Jeg har selv en masse tro. Men jeg tillader, at vi belyser det i familien. At vi sætter fokus på, det er naturligt at være et åndeligt menneske. Det er naturligt at tale om Gud. Det er naturligt. Hvis det begynder at blive sådan, uanset hvad alder jeres børn er i, så tror jeg nemlig, at det bliver sådan noget med, at jeres børn kommer og siger, mor, jeg har oplevet det her, eller jeg har læst i Bibelen, hvad tror du det betyder? Det ved jeg faktisk ikke, men skal vi prøve at læse det sammen? Og så kan man snakke, så kan man tage på en åndelig sådan rejse sammen. Og så tror jeg, der kommer til at ske en vækst i hele familien. Og jeres børn, de kommer til at opleve åndelighed. Det skal vi ikke være flov over. Det er naturligt. Det er noget, jeg tager med mig ind, og det er noget, jeg tager med mig ind, når jeg bygger familie senere i mit liv. Det er en værdi, som ligger tungt i mit liv. Det gælder ikke om at være perfekt kristen. Det gælder ikke om, at livet skal være godt og perfekt udadtil. Det gælder om at være ægte, sætte ord på det hele.
Yes, jeg følger jo slet ikke mine noter, men det gør jeg jo aldrig, når jeg først kommer i gang med at snakke. Hvad var det egentlig, jeg ville sige? Tør vi at lave om, der hvor jeg er lige nu, der hvor jeg er lige nu, og sætte nye sejl, eller bryde op med en eller anden træls tradition, man har kommet i gang med? Hvordan kan jeg lave det om? Hvordan, eller ikke lave om, men hvordan kan jeg tage alle de erfaringer, jeg har, og bruge til noget, som ind i fremtiden? Det er da fedt, hvis man måske aldrig har haft det naturligt. Det er da fedt at kunne sige, jamen prøv at høre, min datter på 18 år, jeg synes simpelthen, det har altid været så unaturligt for mig at tale om det åndelige. Skal vi ikke, du ved, sæt jer ned og snakke sammen og sige, jeg har aldrig følt, jeg havde noget at give, jeg har aldrig følt, jeg havde svarene. Jeg har egentlig lyst til, at vi skal kunne dele det her. Og det kan man egentlig godt gøre. Det er nemmere, når børn er små, fordi så leger du det nærmest ind, og det bliver naturligt. Der er et problem i vores liv. Vi tager Gud med, og vi beder sammen. Yes. Så en åndelig rejse sammen, der er ægte, hvor vi belyser de tabuemner, der er, de ting, der kan være svære, uanset børns alder, og peger på Gud i alting i vores familie. Det skaber det her med, at blufærdigheden, den forsvinder. Og det tror jeg, vi kommer til at være så taknemmelige for senere, for vi kommer til at komme ud på en rejse som familie, hvor vi oplever mirakler i familien og ikke kun i kirken. For vores familie, det er egentlig der, hvor vi har en lille menighed. Og det er der, hvor vi har mulighed for at præge allermest. Og jeg vil vildt gerne, selvom jeg mislykkes så tit og ofte i det, fordi at jeg i bund og grund er en mor til fire, som er træt og som har mine egne begrænsninger, så vil jeg rigtig gerne være en, som mine børn først og fremmest ser som deres rollemodel, som de først og fremmest kommer til og kan tale til. Ja, yes. Ja. Begynder vi sådan snart at zoome lidt mere ind også på hver enkelt, og hvad er det for en historie, vi har med? Hvad er det for nogle erfaringer, vi som individer bærer på og tager med os videre ind i vores familie? Og om lige meget om vi ved det eller ej, er med til at forme, præge den familie, som vi har skabt, på godt og ondt. Altså, det er sådan, at ligesom Heidi hun har nævnt, jamen, jeg tager nogle ting med fra min barndomsfamilie, som er med til at sætte begrænsninger for, eller hæmme mine evner til at fremelske det åndelige liv og nærværet i vores familie. Jeg sad lige og tænkte nu her, det er lidt interessant, hvordan, nu har vi sådan snakket om det her med iPad, og de her sådan teknologi, der sådan kan være begrænsende. Så sad jeg lige og tænkte på, at det er faktisk interessant i min familie, hvor vi altid har været meget sådan dårlige til at sætte ord på vores følelser, og vi har været sådan meget gode til sådan at være aktive i kirken. Mine forældre har haft virkelig en stærk værdi omkring søndag, der tager man i kirke. Og det var lige meget om, ja, der var snestorm eller hvad, så skulle man bare i kirke. Men vi kunne aldrig nogensinde praktisere det i hjemmet. Kun til jul, kan jeg huske. Altså det er sådan en fast tradition, juleaften, så bad vi sammen. Og vi synes det var helt fantastisk. Jeg tror egentlig, alle synes det var helt fantastisk. Men det blev aldrig en praksis, sådan i hverdagen. Og jeg kan huske sådan, faktisk, da vi så var teenager, jeg er sådan vokset op med, vi var nok sådan cirka 4 teenagebørn på en gang, så tog vi jo afsted til alle mulige arrangementer, og oplevede faktisk ekstremt meget med Gud. Det var sådan der i 80'erne, hvor der skete, det sker også stadig, men altså, det var sådan meget sådan den der midtjyske blåhøj vækkelse, jeg ved ikke om I kender lidt til den, men det var sådan noget med, at man fløj i gulvet og alt sådan noget, og det var nogle vilde ting, og vi kom jo, altså jeg kan huske, man sådan var sådan helt, hvad er det vildt det her, der er jo folk, der bliver helbredt. Og så den der sådan fuldstændig antiklimaks, kan gå ud og sætte sig i bilen med sine forældre og køre hjem, og der blev ikke nævnt et ord om, hvad der var sket. Vi synes jo alle sammen, det var fantastisk. Der var ikke nogen, der sådan var imod det, men det var bare ikke en del af vores sprog. Mine forældre formåede ikke at sætte ord på det. De formåede ikke som forældre og som de voksne at tage ansvaret og invitere den oplevelse med ind i samtalerne i hjemmet. Og vi forsøgte faktisk, da vi så blev ældre, som teenager, at tage nogle sådan lidt
forhutlede forsøg på at sådan sige til derhjemme i stuen, hey, skal vi ikke lige bede sammen for et eller andet? Og vores forældre var sådan lidt mærkelige omkring det. Og det bliver aldrig sådan rigtig naturligt. Men så netop det her med vores teknologi i dag og sociale medier. Så er det interessant at se, at i min familie i dag, så har det været en hjælp. Og på Facebook for eksempel, vi kan være meget mere sådan sårbare og dele liv, dele åndelige udfordringer og bønneemner i vores Facebook-gruppe, end vi kan face to face. Det er interessant jo, at der kan faktisk, og det er jo altså stadigvæk, så kan der måske være sådan, der sådan lidt en blufærdighed omkring at lige at spørge ind til nogle ting, når man så mødes. Men på Facebook, der kan der være mange sådan også frustrationer omkring det ene og det andet. Så det kan også være en okay ting, og måske også for jer, som sidder der og tænker, i min familie, i min barndomsfamilie, jeg vil aldrig nogensinde kunne få en åndelig samtale med mine forældre. Det kan godt være, at de ikke engang er kristne og kommer i en kirke. Men hvis du bare føler, at det er bare lang vej, der har vi i hvert fald oplevet, at det her med at bruge den der sådan lidt, det er måske sådan lidt en kold måde at skabe sådan et rum for det, men alligevel så virker det. Der bliver bedt, og der sker nogle ting. Men det vi sådan skal dykke lidt ned i, det er det her med at få en opmærksomhed på, jamen hvad er det, jeg bærer med mig? Det kan også ske, at du egentlig er fuldstændig oplyst på det område. Men det kan også ske, at lige i forhold til de her emner omkring det åndelige, og hvad er det, jeg hiver med mig fra min opvækst, at det er et område, du ikke har sat ord på før. Og det mener vi er super vigtigt at få en klarhed omkring, for at kunne arbejde med det. Jeg er jo meget bevidst omkring, at jeg har det bare ikke naturligt, det der med sådan lige at sige, lad os lige bede for det. Det er ikke naturligt for mig, i vores familie heller. Altså det er noget, jeg sådan skal, det er noget, jeg skal indøve. Det er noget, jeg skal være, nå ja, det er en praksis, vi kan tage med os. Hvor Heidi bare vokset op med, at det var det mest naturlige, som at sige, ræk mig lige smøret. Så var det sådan hey, det kan vi lige bede for. Og derfor så skal jeg sådan hele tiden arbejde med, okay, der skal jeg også tage et ansvar. Og nok også særligt som mand, at jeg går ind og siger, hey, det her det er et spor, jeg vil lægge i min familie, og jeg vil arbejde mig ud af den begrænsning, jeg har fået med mig fra min egen opvækst, og så sætte en ny kurs. Hvis man sådan skal pege på, jamen, jo, altså det vi skal lige om lidt, lad os zoome ind på det her, hvad der er begrænsninger fra vores barndomshjem, fra vores barndomsfamilie, og så også i dag, den familie, du har i dag. Ja, hvordan kan du se, at I både lykkes med nogle ting, hvad er det, der faktisk virker, men også, hvor kan du se, at her falder vi bare i igen og igen. Heidi og jeg, vi har sat sådan nogle principper op for, vi vil gerne have sådan nogle sådan noget faste tid fra at være online. Så vi har sådan indført fra fredag aften og så til lørdag aften, der må vi ikke være på. Og det er sådan, når vi så kommer sådan, hvis der sker et eller andet, eller hvis man får gæster, eller hvis der er et eller andet, så kommer vi ud af den. Og sådan kan der være nogle ting, hvor man sådan hey, måske skal man skrive det op, eller i hvert fald være bare gode til at minde hinanden om, hey, vi lykkes ikke der. Ligesom den der med, man har en træningspartner, og man laver en aftale om, vi mødes hver tirsdag og torsdag, og så gør man lige det i et par uger, og så kommer man ud af rytmen igen. Sådan er det også bare med det her område her, at holde hinanden op på. Det er okay, det er ikke fordi, at jeg kan nemlig tit opleve, når Heidi hun siger et eller andet, så tager jeg det sådan personligt, når jeg sådan peger på, og nu får vi ikke, nu får vi ikke holdt op på det, nu får vi ikke praktiseret det, som vi har aftalt, så tager jeg det som sådan et andet personligt angreb. Fordi det er sådan, at mig, der sådan, måske sådan lige ikke får den der rutine godt og grundigt ind i vores familie. Men det er jo det er ikke det, det er et udtryk for. Det er bare et udtryk for et ønske om, at vi sammen lykkes her. Så I skal gøre det nu, at I, jeg satser på, at I alle sammen har et eller andet, I kan skrive i. En form for mobil eller noget andet. Har I det?
eller en form for iPad, eller en skriftrulle. Ellers, jeg har noget papir med, jeg har bare ikke vanvittigt mange kuglepinde. Så hvis der er nogen, der har brug for et stykke papir, så har vi her, og der er også nogle enkelte kuglepinde. Bare lige sådan, inden vi går videre, så havde vi snakket om det her med at komme med nogle eksempler. Bare sådan, vi så nogle gange så eksempler, det sætter det lige i gang. Nå ja, det kan være i den retning. Men vi har hver vores sider, når vi nu er en familie, ikke? Som Jimmy han har sagt, med åndelighed i det, vi tager med af positive ting, og det, vi tager med af begrænsninger. Jeg har haft en tendens til, altså det positive, jeg tager med mig, det er, at det er naturligt at praktisere det åndelige i hjemmet. Det negative, jeg tager med mig, det er, at jeg en gang imellem har haft en tendens til dårlig samvittighed. Sådan noget, at det skal være, ikke, jo, det skal være lidt perfekt. Jeg skal kunne gøre tingene godt, og det skal være perfekt. Og det er jo ikke godt, altså, hvor det bliver sådan et eller andet, jeg stræber efter det perfekte, hvor det så ikke bliver ægte. Sådan noget lovtrældom, som man kaldte det. Det er sådan lidt, hvor man prøver at følge nogle regler for at føle, at man lykkes. Så det er sådan, det er sådan den dårlige, jeg arbejder med. Og så for at sige det her med, hvad er der i vores familier i dag, som jeg synes lykkes, og hvad er det, jeg synes, som ikke lykkes, eller som jeg synes, der er svært. Jeg synes, det er enormt svært at lade, det er måske mange mødre, der vil kunne ikke genkende til den her. Jeg synes, det er svært ikke at lade bekymringer for mine børn, for mit liv, for fremtiden, måske bekymringer, fordi der tit kommer et eller andet med børn. Når de er små, så er det måske sygdom, eller hoste, eller nattesøvn, eller når de bliver lidt ældre, så er det måske, trives de egentlig, mistrivsel i skolen, måske nogle psykiske ting. Jeg selv har haft en datter med angst i flere år, hvor bekymringerne, de begynder at fylde mere, så jeg ikke synes, at alle de ambitioner, jeg har på min families vegne, lykkes. Hvor jeg skal arbejde med, altså at kunne arbejde sådan konkret med min familie og være nærværende og fortsætte med at leve, selvom der er rigtig mange bekymringer og selvom der er rigtig mange ting, der fylder psykisk, og ligesom tage det med som hele pakken. Det her, det er os som familie. Vi har en masse svagheder, og vi har en masse styrker. Vi har en masse ting, vi arbejder med, som ikke er nemme, og hvor der ikke bare lige er nogle svar. Og det er hele pakken. Så lykkes vi måske rigtig godt på nogle punkter, fordi vi måske husker, at vi kan bede om det her. Men jeg har haft sådan, okay, jeg vil egentlig rigtig gerne have andagt, det er sådan et gammelt ord, ikke? Men altså det her med, at jeg vil gerne nå mine børn, når de er små på deres niveau, men jeg vil også gerne nå mine teenager. Så fredag morgen, der har vi haft sådan en, det her det er ikke et eller andet med, ej, vi er helt vildt gode, fordi vi gør det her. Det er bare lige for, I får sådan et billede på, der er rigtig mange kampe, og der er også nogle områder, hvor jeg synes, det fungerer i vores familie. Men det er ikke sikkert, at det fungerer i andres. Fredag morgen, så står vi op en time før vi plejer. Og så mødes vi med vores teenagepiger kun. Og så læser vi Bibelen sammen. Inden vi mødes, men så mødes vi og læser. Fordi jeg kan huske som teenager at læse Bibelen. Jeg fik ikke ret meget ud af det. Jo, salmerne. Men der er rigtig meget, jeg ikke forstod. Og det er en tung læsning. Og nogle gange så tænker jeg, men jeg forstår det ikke, og jeg har ikke svar på alting. Så sidder vi sammen med vores teenagepiger. Og så læser vi noget, og så snakker vi om det. Vi snakker, og vi tænker, og vi funderer over tingene, og så spiser vi også noget lækker morgenmad, for det er altid hjemme bag torsdag aften til fredag morgen. Så det er sådan lidt, der er win-win i det. Kan I følge det? Jeg elsker varm, lækker, sådan nogle kanelsnegle til morgenmad. Så får jeg noget godt ud af at komme op fredag morgen og holde en andagt. Lige på det område synes jeg, det er en god ting, det er en god tradition, det er noget fedt, vi har fået lagt ind. Men tro mig, der er rigtig mange fredage, jeg orker ikke at stå op. Og så bliver det ikke til noget, fordi ej, jeg synes, vi sidder og snakker om aftenen, eller der er en, der har det svært, eller der er en, der græder, og det bliver sent, fordi der er nogle problemer i hverdagen, som ligesom tager over og fylder i mine tanker, og fylder i mine børns tanker, og så, ej, vi dropper det, vi venter til næste. Kan I følge, hvad jeg mener? Der er nogle ting, vi har med os, og vi er familier, på godt og ondt, som har en masse issues. Så det er bare lige for at sige,
det er sådan nogle ting, der kan være, som stjæler vores fokus, som stjæler vores energi og vores livsmod. Der kan være rigtig meget stress og angst og depressioner, og når vi først rammes af det, så har jeg ikke ret meget overskud. Og det er lige der, jeg tænker, der er det vigtigt at huske, vi har Gud med som en naturlig del i familien. Og hvis ikke, så håber jeg, at det kan blive en spirende, sådan en naturlig del, der kan komme. At, ja, det er rigtigt. Det er jo egentlig derfor, I er på lejr. Det er egentlig derfor, vi mødes. Det er jo egentlig, fordi vi vil gerne have noget mere. Vi vil gerne have noget mere af Gud i vores liv. Og familie er det dyrebareste. De børn, I har, jeg tør ved på, at I alle sammen vil sige, at det er det dyrebareste for jer. Derfor så tænker jeg, det er der, at det også skal være naturligt at have hele pakken med. Yes. Ja, så nu skal I gøre det, at I sidder enten sammen som par eller individuelt, og så sætte nogle ord på, hvad er det, som kendetegner det åndelige liv, som har udfoldet sig i mit barndomshjem. Og hvad er det for nogle begrænsninger, det giver mig? Eller hvad er det for nogle, hvad er det for nogle ressourcer, det også giver mig, at jeg har haft de erfaringer? Så samtidig med, eller efterfølgende, skal jeg også sætte nogle ord på, jamen, hvordan er status PT? Hvordan oplever vi, at vi som familie enten bare falder i igen og igen og ikke lykkes i det her? Eller hvordan synes vi, at vi har fået nogle gode vaner, nogle gode traditioner, som vi kan være med til at høste godt af? Og det kan være, at det er slet ikke, altså der hvor I skal måske, ja, de ting, hvor I sådan tænker, her har vi noget, her har vi noget guld, noget vi kan bruge til noget. Det kan sagtens være et eller andet, som I egentlig andet sted tænker, jamen det har ikke noget med noget åndeligt at gøre. Det kan være det her med, at I har en tradition for, jamen torsdag aften, så er jeg afsted som far alene med Sønnike til et eller andet. Det er fast tradition, og det er jo en guld chance for at være med til at blive connected og få liv ind i de her fællesskaber, og det ikke kun går på, et eller andet overfladisk snak, men at man også kommer i dybden, og at man får fordelt sit liv med sine børn. Og så synes jeg også, det er super vigtigt, hvis det er sådan, at I oplever, at vores udgangspunkt er bare lousy et eller andet sted. Vi har det faktisk sådan, jeg kan næsten ikke holde hovedet ovenvande. Jeg føler slet ikke, at vi som familie er connected. Jeg føler bare, at vi er spredt for alle vinde. Hverdagen er bare kaotisk. Jeg mærker slet ikke, hvor er min partner henne i livet lige nu og her. Jeg føler, at vi er fremmed over for hinanden. Hvis det er sådan, at I står i den situation, så kan man jo ikke sådan lige pludselig bare springe en masse led over os og sige, nå, jamen nu skal vi så i gang med det her. Nu skal vi sådan til at være seriøse omkring og Bibelen på bordet. Nej, der er jo nogle led, der skal tages inden, hvor I skal sige, okay, hvad er det, der forhindrer os i at være connected? Hvad er det for nogle prioriteringer, vi tager? Hvad er det for nogle valg, vi tager i hverdagen? Helt konkrete valg omkring, okay, min fritidsinteresse, den fylder jo mega meget i vores liv. Det er jo den, der står på førstepladsen, faktisk. Som om hele familien er nærmest organiseret ud fra, at jeg skal ud med den der båd der, eller andet. Eller hvordan med arbejdet? Klart, der skal arbejde, så der skal nogle penge på kontoen. Men hvor er prioriteringen i forhold til, jeg vælger til? Eller kan der være nogle ting, hvor jeg bare sådan har været mega skuffet over et eller andet, som min partner har gjort? Et eller andet, hvor jeg bare tænker, hvordan kunne du gøre det imod os, eller mig, familien? Et brud på tillid. Og et spørgsmål, man står der, jamen er jeg ude klar til at vælge at være connected med min partner i det her fremadrettet? Og der er det jo super vigtigt at sige, jeg vælger til, og det er på kostning af, altså, at det også er med alt det ikke smukke, som os, man vælger til. Fordi vi har valgt hinanden. Men få sat nogle ord på det, i forhold til, jamen, hvad er det for nogle udfordringer, vi står med nu og her? Måske i forhold til det her med, jamen, vi er egentlig ikke klar til at sige, okay, nu skal vi sætte nogle fine vaner op for, hvordan vi kan få indført et åndeligt liv i vores familie. Vi er et helt andet sted, og det er vigtigt at være ærlig omkring, hvorfor et sted man er lige nu her.
Og vi har bare sat nogle eksempler op for, hvad det kan være for nogle ting, der gør, at man bliver disconnected. Det kan jo være mange ting. Så bare sidde lige og mærke efter, hvad er det, som jeg synes, hvor er vi henne lige nu og her? Og det får I nogle minutter til. Til bare sådan, man kan i stillhed sidde, måske også flytte sig lidt væk, hvis det er, man har brug for at gøre det. Men ellers så giver vi nogle minutter til det nu her.
I ved at have fået snakket færdig, eller skal I lige have et par minutter til? Lidt mere? En uge? Skal I have et par minutter til? Ja, okay. Yes, så må I snakke sammen senere i aften, eller resten af ugen, resten af livet. Yes, der bliver sat rigtig mange tanker i gang, og det er egentlig det, jeg synes, der er rigtig fedt. Fordi hvis man begynder at tale sammen om de her ting som par, så begynder der at ske noget. Begynder at ske en udvikling, der begynder at ske måske bare lige en lille krakelering, en lille ændring i det værdigrundlag, man lægger som familie. Og det tænker jeg er enormt positivt. Det, som vi tænker og er passionerede omkring, det er, at hele familien lykkes. At man lykkes rent menneskeligt, at man lykkes rent der, hvor man er skolemæssigt, socialt, men at man også lykkes rent åndeligt, fordi det er en pakke. Vi er ånd, sjæl og legeme. Og det er vores familie også, det er vores børn også, og de har brug for, at vi som forældre italesætter det. Jeg tror, de har brug for, at vi er rollemodeller på det her område. Jeg tror, det er enormt vigtigt. Og det er ikke et eller andet med, at man skal gå herfra og tænke, ej, så jeg mislykkes, fordi det har jeg ikke haft som en naturlig ting, og det har ikke fungeret i vores liv. Det er slet ikke det. Det er simpelthen, jeg tror på, at det kan være naturligt, at man ændrer noget, at man laver om. Men først og fremmest, så tror jeg, at det er vigtigt, at man som par, det kan også være, at du er enlig forælder, men der kan du gå ind måske og snakke sammen med nogen, som kan hjælpe, og nogen, som kan vejlede, og nogen, man kan spille bold opad omkring det her. Men det her med, at man er enig med sin partner omkring, hvordan vil vi gerne køre det? Vil vi det samme? Kan vi begynde at italesætte tingene? Har vi connectet som par? Eller er der så mange issues imellem os? Fordi det er rigtig svært
selvfølgelig at gå ind, og vi kan ikke bede sammen som ægtepar. Og så lige pludselig skal begynde at bede sammen med vores børn for en klassekammerat. Det lyder som en lille ting, jeg ved, det kan være rigtig svært. Så min opfordring i dag, det er, at man som ægtepar måske begynder at ture at bryde det her, som er en blufærdighed i vores forhold, som kan være enormt svært og grænseoverskridende. At vi tør at sige, ved du hvad, jeg savner faktisk helt vildt, at vi har det her åndelige sammen. Jeg savner, at vi kan bede sammen. Jeg savner at mærke, at du tager ansvar som mor, eller du tager ansvar som far. Jeg savner, at det er os begge to, der ved det samme. Det kommer aldrig til at ske, hvis man ikke har dialogen. Det kommer aldrig til at ske, hvis vi ikke begynder at have samtalen om, hvad vil vi? Vi er med til selv at skabe den familie, vi skal have, og vi vil have. Den familie, jeres børn vokser op i. Det, som jeres børn en dag står og snakker om, det her, det er den måde, jeg er vokset op på. Det er det, jeg har fået med af gode ting, og det er det, jeg har fået med af svage ting. Vi er selv med, og jeg siger ikke, at vi skal være perfekte, for det bliver vi aldrig. Men vi er, uanset om vi ved det eller ej, så er vi rollemodeller. Og vi er vores børns største rollemodeller. Og vi ved det, når de er små. De elsker os ubegrænset, og de følger os i tykt og tyndt. Og vi ved også, når de bliver ældre, dem af os, der har ældre børn, at de begynder at stille spørgsmålstegn. De begynder at sige, du synes ikke helt, du praktiserer det, du siger. Du er lidt en anden i kirken, end du er derhjemme. Ej, så er du helt vildt glad, når der kommer venner. Ej, du er helt vildt sur, når du skælder os ud om aftenen. Altid. Altså, vi er forældre, og vores børn, de ser os, som vi virkelig er. De ser hele pakken. Så vil vi godt prøve at skjule den nogle gange. Kender I ikke det? Nej, det er kun mig. Okay, godt. Yes. Så vælg connection parmæssigt. Og så tænker jeg faktisk, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der på en arbejdsplads har hørt værdigrundlaget. Jeg ved, der er værdier her for ME, for den her arbejdsplads, for den her skole. De fleste skoler, de fleste arbejdspladser, de fleste firmaer, de fleste institutioner, de sætter først og fremmest deres værdigrundlag. Det er det her, vi vil. Det er det her sted, det skal være. Men de fleste familier, de opstår, nogen tilfældigt, og nogen opstår, og det kommer hen ad vejen, fordi vi ved ikke, hvad vi går ind til. Vi bliver kastet ud i at være forældre. Vi bliver kastet ud i at være ægtefolk. Og det sker lige så stille. Første barn, hold fast, de tager mange knups, og de lærer på den hårde måde. Det har vores i hvert fald gjort, fordi vi vidste ikke, hvad vi gik ind til. Det, jeg vil foreslå, det er, at man begynder som par at tænke i, helt konkret, hvad er vores værdigrundlag? Hvordan vil vi køre familie? Og det er uanset, om du har små babyer, eller om du har voksne børn. Begynd at lægge det ind. Jeg er aldrig for sent. Hvordan vil jeg have min familie til at køre? Vil jeg gerne have, at de skal vokse op med at kunne tale åndeligt? Vil jeg gerne have, at de skal elske mennesker? Vil jeg gerne have, at de skal tale positivt om andre? Vil jeg gerne have, at vi er et åbent hjem? Hvis jeg vil have de ting, så skal jeg begynde at formulere det med min partner. Og så skal vi begynde at lægge det ind helt bevidst i vores familier. For det sker ikke automatisk. Vores børn, de kopierer os. De kommer til at gøre det, vi gør. Hvis vi taler negativt, så taler de negativt. Hvis vi taler dårligt i kirken om ledelse, så taler vores børn også dårligt om det. Eller står vi og taler positivt i kirken, så ser de, at det hænger ikke sammen med det, I siger derhjemme. De kan gennemskue os, og det gør de ret tidligt. Hvis I alt bare er ærlige og ægte, hvis jeg er ærlig og ægte og siger, ved hvad, jeg aner ikke, hvorfor Gud han ikke svarer på bøn, eller jeg aner ikke, hvorfor det her det sker, men peger på Jesus i alt i vores liv, så tror jeg, vi når langt, fordi det sidste ende, så er det Guds ansvar. Ikke at vi lægger alt ansvar for os, men kan I følge det? Trætvundet snor brister ikke. Det står der i Bibelen, og det er noget, vi tager med i ægteskaber, når man bliver gift her med. Vi er ikke alene. Det er ikke kun mig og Jimmy. Heldigvis, fordi så vil det godt nok køre sporet for os. For nogle gange så kører tingene i hårdknud, og nogle gange er det svært, og det er mega svært at være forældre, når man har børn, der kæmper. Derfor er det mega fedt, at vi har Gud med. Og vi glemmer det bare nogle gange. Så det er noget med, når jeg er svag og ikke husker det, så husker Jimmy. Og hvis han er svag, så husker jeg. Helt ærligt. Sagde vi ikke til hinanden for et år siden, at når de her bekymringer kommer, og når det her det kommer ind over os, og verden den vælter, og det er stress, og det er hverdag, og det er mørkt, så skal vi fokusere på at søge Gud først, og så vil han give os alt andet. Og som tingene de skrider, og hverdagen går, så glemmer man det. Det gør jeg i hvert fald ofte. Og så er det, jeg tænker helt, hvor dum er jeg? Jeg ved jo, hvad der hjælper. Men vores børn, de kan komme til at tage rigtig meget godt, uanset hvor de er i alder, med fra jer, med fra os, hvis man er ægte hele vejen igennem, og peger på Jesus. Yes.
Så vil jeg også lige sige en sidste ting her. Jeg tænker faktisk, at vi som mennesker, som enkeltpersoner, vi er kaldet af Gud, og vi har alle sammen hver vores funktioner, vi har alle sammen hver vores styrker, alle sammen hver vores svagheder. Vores familie har det samme. Jeg tror, at som familie kan have en tjeneste. Jeg tror, uanset hvad du tænker, og du tænker, jeg synes ikke rigtigt, at der er plads til noget i vores liv. Hvis du der kan være en legekammerat, der måske kommer fra et hjem, der har det særlig godt. En, der har det svært. En, der kæmper. Som lige så stille begynder at finde ind i jeres hjem, samt man begynder at komme afsted ret tit. Hvor man lige pludselig kan få en mulighed, man kan få givet et menneske ind i sin familie. Ikke ind i mit liv kun, men ind i min families liv, hvor vi får en opgave at gøre en forskel og elske. Og det kan være en kollega, som kommer i ens hjem. Det kan være, at man som familie bliver venskabsfamilie til en familie, som er flygtninge. Det kan være rigtig mange ting, hvor jeg tænker, I talesæt det, og så tal med jeres børn om det her med, vi som familie, vi... følge også, hvor jeg sådan, ej, endnu en til aftensmad. Ja, det overgår jeg ikke. Men hvor man kunne mærke et behov, og sådan, ej, må jeg ikke godt få lov at spise her igen i aften? Og jeg overgår ikke at tage hjem. Og så lige så stille begynder vi sådan at afkode, okay, det er en pige, der egentlig ikke har det særlig rart derhjemme. Og hun kom i vores hjem i 4 år, og spiste ved os nok 2-3 aftener om ugen, i en periode. Og der fandt vi ud af, okay, vi bliver nødt til at italesætte det her sammen med vores børn. Det skal ikke være en belastning, det skal gøres ud af kærlighed, men vi har en opgave for at den her pige, hun får noget værdi, at hun føler sig elsket, at vi peger på Jesus, at vi får hende med måske i kirke, at vi er der og ser den, hun er, og fremelsker en masse i hende. Og det skal I simpelthen være med på. Så jeg tænker nogle gange, det er forskellige gaver, vi får, og de forskellige mennesker, vi får placeret i vores liv som familie. Så vær åben over for det, vær åben over for den tanke. Hvem er der i mit liv naturligt? Hvem bliver givet os? Er det mine børns kammerater, eller er det en kollega, eller er det noget familie? Jeg tror, at vi som familie, der starter noget, og det kan I italesætte, og det kan faktisk være en gave at få det. Så kører man videre med og får lagt nogle ting ind i sine børn, og de vokser op og bliver mennesker, som elsker andre mennesker. Børn, som elsker at dele liv med andre, og som lærer at pege på Gud. Det er sådan, det vil være et perfekt billede. Sådan fungerer det ikke helt, men jeg siger til mig selv, ej, jeg skal lige nogle gange lægge mine egne tanker ned, og så være åben for, hvad Gud han vil. Det, at vi tager et fælles ansvar som familie, det er ikke tilfældigt. Så jeg tror, det var alt fra mig. Nu vil Jimmy lige slutte af. Yes, og jeg synes, vi skal slutte af med faktisk at bede. Og ikke at den her bøn nødvendigvis vil bare sådan gøre et eller andet fuldstændig vildt i jeres familie. For det kan sagtens være, at I lige nu sidder med nogle refleksioner, nogle noter, I har skrevet ned også, hvor I bare sådan synes, det er en ordentlig mundfuld, eller at der kan være nogle ting, hvor I bare sådan synes, det her, der er faktisk nogle dybe sår, som kommer frem omkring måske nogle skuffelser eller andre ting. Det kan være nogle ting, som kommer helt tilbage fra, inden man blev gift, hvor tingene gik skævt, og man ikke har fået snakket om tingene. Ikke har fået netop det der med at ture og sige, vi må stå sammen, vi må connecte, og vi må også stå sammen i bøn. Jeg kender en familie, eller nu er de ikke en familie længere på den måde, fordi de dem her blev skilt. Men simpelthen blev efter mange år, kom det først frem, hvor de blev åbne og ærlige over for hinanden, at det der hele tiden havde ødelagt deres forhold, og deres evne til at connecte, var, at de gik i seng med hinanden, inden de blev gift. Og ikke fik snakket om det. Og bare ikke fik tilliden bygget op igen. Men hele tiden havde den der, fordi vores ægteskab er bygget på nærmest en syndig handling, oplevede de. Så er vi har ikke lov til at være åndelige sammen. For det niveau kan vi ikke være, fordi vi fik jo startet forkert. Så de formåede aldrig et eller andet sted at både tilgive hinanden, men også komme frem for Gud
og få tilgivelse. Så derfor så gik det bare skævt, og de fik ikke den her connection. Så hvis der kan jo være mange ting, som kan melde sig, som kan være, at man på en eller anden måde har brug for os, og mere end den her bøn, jeg kommer til at bede nu, men har brug for at få nogle snakke, har brug for at få gravet dybere, så vil vi i hvert fald bare opmuntre til at gøre det. Tag kontakt til nogen, som måske har tillid til, eller kontakt til professionelle folk, som kan tage et forløb, hvor man virkelig får snakket om de her ting, så at man kommer igennem. Yes. Men nu skal vi lige bede. Vi takker dig, Gud, for den her eftermiddag. Vi takker dig for alle de her fantastiske familier, som er repræsenteret her. Tak fordi, at du er genial, Gud, og du skabte konceptet familie. Og jeg tror på, at det er en fantastisk institution til os at bringe dit rige på jord her. Vi ønsker at repræsentere dig og præsentere dig ud som familier. Vi ønsker at være de her guldfamilier rundt omkring i Danmark, som er sådan nogle ressourcecentre, som er steder, hvor folk kan få opmuntring, hvor folk kan få mærke liv, få kærlighed. Og vi ønsker ikke at sådan, efter i dag bare sådan sige, okay, nu må vi også mande os op. Men vi ønsker et eller andet sted bare at komme til dig nu, Gud, og være ærlige og sårbare og sige, hjælp os, Gud, med at udfylde den opgave, som du har sat os til at udfylde. Hjælp os til at være den optimale udgave af en familie, som vi kan. Hjælp os til at få arbejdet med de ting, som skal arbejdes med her. Tak fordi du ser den historie, som vi har med os, de erfaringer, vi bærer på, som både kan være til belastning, men som også kan være med til at fremme det og kunne skabe et Guds hjem i vores familie. Og tak fordi at du er med ved din Helligånd til at pege på områder i vores liv, som vi skal arbejde med her. Og lad os ikke blive trætte, lad os ikke blive sådan, nogle gange så kan man næsten ikke orke at tage fat på tingene, fordi man ved, at det bliver svært, det bliver hårdt, det kræver, man ydmyger sig. Men tak fordi, at du giver os lysten og modet til at blive connected, så vi er det her fasttømrede, stærke familie, som står sammen og som kan bære det, som vi skal bære for dig. Tak fordi at det også må være med den hensigt at få vores børn med her hele vejen igennem, her Jesus. Vi har bare en længsel og et håb til dig om, at alle vores børn bare må få lov til at opleve et møde med dig og et liv med dig og komme med i en evighed sammen med alle os. Tak Gud for din visdom ind i alt det her. Tak for din kærlighed ind i alt det her. Der hvor der er, hvor man føler sig beskidt, eller man føler sig uren, eller man føler sig ikke som et, sådan et åndeligt forbillede. Tak at du kommer og genopretter det her, og skaber en stolthed over at høre dig til, og man vil blive helet i dig her. Vi priser dig, Gud. Amen. Yes. Thank you.